Hej sammen og velkommen tilbage til Jørgen og Magnus spiller Super Mario 3D World. Som altid må I gerne efterlade et like og en kommentar og dele den her serie med jeres venner. Og ja, det er helt gratis at abonnere, så please gør det, fordi det hjælper helt med meget. Hvad fik vi der? Vi har lige, det ved I måske godt, hvis I følger med i serien. Men hvorfor kan vi ikke give nogen klap til mig? Jeg vil gerne. Yeah. Vi kan også gøre sådan her. Sådan dog. Ved du hvad, vi er måske ret langt i det her spil. Nej, der er en spøgelsesbane. Nej, ikke labyrint! Jeg hader ingen labyrinter. Ingen labyrint. A beam in the dark. Okay. Jeg tror ikke, det er en labyrint. Men mig og Magnus, vi hader spøgelsesbaner. Det er nu, den her. Nu skræmmer du spøs. Se. Ved godt, spøser kan ikke tåle lys. Ved godt, spøser kan ikke tåle lys. Nej, altså, det er for tæsk nu. Okay, så vi skal... Ej, så vi skulle faktisk have Luigi med den her bane, fordi der er sådan en Luigi-knap derovre. Nok så sådan en reference til Luigi's Mansion. Tror du ikke det? Det skal jeg også have gennemført. Kan du huske, at du var lidt, synes, det var lidt uhyggeligt, Luigi's Mansion, da vi spillede det en gang? Synes du ikke det? Stor spøgelse. Skal vi ned nu? Tror du, vi skal ned? Ja, jeg tror, vi skal ned. Jeg tror, den automatisk falder ned. Flumf! Se ind i spejlet. Jeg siger lige, der er sådan en dernede. Her kan man måske gå ind i spejlet. Det tror jeg ikke, man kunne. Det var sådan en... Se, gik i spejlet, så kunne du se. Nej, jeg mistede lyset. Hvorfor gør jeg det? Hvorfor er jeg så dårlig? Okay, jeg tror, vi kan få lyset igen, hvis jeg får dem her. Nej, det var slet ikke den, jeg ville have, men den er okay. Er du okay? Sidder du og leger med legetøj? Magnus har valgt at lege med legetøj. Eller med min amiiboer. Vil du det selv der link det der? Pas på, den ikke går i stykker, den er. Den er ikke så god, den er. Så er der lys igen. Skal du med i elevatoren? Jeg tror, Magnus han bobler den resten af spillet i hvert fald. Jeg håber også det. Nej! Det var dårligt. Jeg tror lige, vi tager den forfra. Det kunne vi ikke. Der døde vi. Fik vi overhovedet et checkpoint? Jeg håber ikke, det er sådan en bane, hvor jeg skal starte forfra. Vi havde fået et checkpoint. Det er lidt mærkeligt, det her, Magnus. Det virker som om, det gik meget hurtigt her. Nej, den tør jeg ikke at sætte den her. Nej. Nummer 3. Hvor skal vi hen nu? Okay. Nej, nu kan vi ikke stå på det hele. Det er fordi Bowser vil prøve at beholde ferierne for sig selv. Det vil han. Skal han have lov til det? Nej. Okay. Det skal han ikke. Vi skal... Synes du, vi er seje med ham? Jeg synes, vi er de sejeste overhovedet. Og de her spøgelser, de kan bare sige farvel til mig. Så kan man befri fjerspil. Det kan man nemlig. Og jeg tænker, det er det, vi gør, ikke? Nej, Magnus. Det tror jeg, jeg kommer til at tage ned af dig igen. Ej! Ej, der er mange her. Ej, der er også en bag ved mig. Den så jeg slet ikke. Ej, Magnus! Jeg har ikke noget. Vi må nødt til at løbe. Ej, så fik jeg heller ikke lyset. Eller hvad hedder det? Hvor er vi henne? Oh my god! Okay, jeg fik den. Det var ikke særlig godt. Vi fik kun én stjerne, men jeg er glad for, at vi er færdige med spøgelsesbanerne. Kan du lide spøgelsesbanen? Jeg synes også, at de er lidt dårlige. Hvor mange baner tror du, der er tilbage? Lidt mange? Det betyder, at der er mange tilbage, så tror jeg, der er lidt tilbage. Okay.
den der måske, og så er der måske en til, og så er der bossen måske. Gumblebump Inferno hedder den her. Oh, den kan jeg godt huske, den her. Det er svært. Det er faktisk ret svært. Jeg skal ikke, jeg skal lige fatte det. Jeg panikkede lige, da det skete. Ja, det blev et ansigt. Det er fordi, den bevæger sig rundt hele tiden. Ej, men det er virkelig svært. Hvor er det nu, jeg plejer at gøre, ja. Er det sådan noget med, at jeg løber rundt på den i stedet for? Okay. Kom lige. Det er virkelig svært. Især dem der ikke er lige. Sådan. Her, der skal man nemlig bare gå. Den anden er svær, fordi der skulle man hoppe. Farvel og tobak. Farvel og tobak. Gotcha. Gotcha. Ej, det er dårligt, det der, Jørgen. Jørgen, bare husk at løbe. Ja, jeg prøver. Total koncentration, det her. Okay, vi kan svæve. Det er måske meget godt at få nogle svævere til det her. Prøv du ikke det? Kan vi lige få dig ned med nakken? Nå, han gav ikke noget. Jeg troede, han ville give et eller andet til os. Okay, vi prøver her. Og den slider vist ned, gør den ikke det? Oh! Det kunne være dumt, hvis han også lige havde et eller andet. Det var meget heldigt, vi fik den der, hva'? Åh! Det er godt nok ved at gå galt hele tiden, Magnus. Er det ikke det? Nej. Ej, nu er det lidt ærgerligt, at der er kommet sådan nogle ildkugler der. Ja, men de er nogle prækker, der de her ildkugler. Ej, nej! Så kan jeg ikke hoppe under det der. Jeg hoppede lige der, hvor den der, den sagde hak. Det var dumt. Dumt lade. Oh, undskyld. Skal vi vel have den? Abs. Oh, den er den svær, tror jeg. Ah, men jeg er allerede død. Jeg er allerede død. Så du det? Det kunne jeg bare se med det samme. Jeg var allerede død. Har vi fået et checkpoint? Nå, det glemte jeg. Ja, men det er langt tilbage. Det er ikke særlig godt checkpoint. Det er det virkelig ikke. Jeg kan huske den her bane. Altså, det er en af mine hadebaner. Der er ikke nogen, der synes, det her det er sjovt. Ja, der er jo ikke. Ej, dårligt. Dårligt, Jørgen. Sådan. Så kan vi heldigvis bare smutte forbi dem her nu. Fordi nu har vi fået den der. Jeg er virkelig dårlig, Magnus. I'm sorry. Måske kan jeg hende nær mig, og det er hjælpe. Måske. Det er virkelig svært, det her. Det sværeste, synes jeg, i spillet nærmest. Og så skal jeg bare lade være med at hoppe ind i dem der. Det ville være rigtig smart. Okay, vi hopper forbi den her. Vi vil gerne have dem her. Begge to. Sådan. Vi skal ikke bruge dem for meget, fordi hvis vi bruger dem for meget, så går der. Se! Hvor er det svært! Hvor er det dårligt lavet! Jørgen! Jørgen, jeg ved, hvordan du klarer det. Du skal bare ikke være for smart. Jamen, jeg ved det godt, men jeg synes ikke engang, jeg er smart her. Jeg synes bare, det er dårligt. Det er virkelig en dum bane. Jørgen, prøv at høre, hvad den starten er. Bedste idé. Hvor er det dårligt. Jørgen, prøv at høre, hvad den bedste idé. Hvis du bare holder øje, hvad når den bevæger, så skal du bare gå. Okay, det prøver jeg at gøre. Okay. Gør min idé. Det gør jeg. Jeg prøver at gøre, så du, som du siger. Ej. Bare rolig. Okay, jeg tror heldigvis, vi får to her. Som vi lige kan gemme. Okay, nu prøver vi den igen. Ja, ja, nu skal du bare huske det. Hvad jeg sagde? Se, det er meget nemt. Det
er meget nemmere, Jørgen. Kan du se, det er meget nemmere? Hvorfor er det så svært, det her? Jørgen, det er meget nemmere, Jørgen. Ja, du har helt ret. Men det er stadig mega svært, det her. Det bliver jeg nødt til at sige. Hvorfor er det så svært, Magnus? Du skal bare høre efter min idé. Jeg synes, din idé er virkelig god. Jeg tror, vi glider. Min idé er meget god. Jeg ved, den er den bedste. Se! Vi får ikke engang den gode. Se, Jørgen. Ej, jeg tror ikke engang, vi fik den. Fik vi guld? Nej, lige præcis ikke. Ej, så skal jeg spille den igen for at få det. Ej, jo, I ser det. Godt lavet, Magnus. Det var din idé, der fik mig til at vinde. Ja. Hvis du skal bruge den en gang til, så siger jeg bare til dig igen. Det gør du bare. Det må du gerne. Det var en virkelig svær, den der bane. Du er dumme. Kom væk. Det er en skraldespand. Okay, nu er... Jeg tror ikke, der er meget tilbage. Tror du, vi skal klare begge to af de der baner? Det er sådan her, jeg spiller controller. Og jeg har den her farve. Okay, jeg tror, vi skal klare de her to bosser igen. Og så tror jeg, vi kan komme til sidste bossen. Tror du ikke det? Er du klar til at spille? Skal vi testkamp? Skal vi testkamp sammen? Hvad var det? Wow, fik du det galt i halsen? Nej. Nå, du skulle bare hoste, men du havde... okay. Jeg tror lige, du havde fået det galt i halsen. Det havde ikke været godt. Du mister altså en af dem der, hvis du bobler. Så forsvinder den. Ja, okay. Men jeg er nødt til at boble. Ja. Jeg hoppede der igen. Okay, nu ved vi, at jeg skal lade være med at blive fanget med det hele. Jeg skal bare hoppe ud af det der. Ja, nu har han guldfarvet. Ej, nu laver han sådan noget. Næste. Nu bliver det til guld, sådan noget. Okay, jeg fik ham en gang. Okay, han laver totalt gøjl her. Okay. Og stopper de? De stopper heldigvis. Okay. Okay. Jeg tror, det kører. Det kører. Er det ikke stadig kun tre gange, vi skal ramme ham forhåbentlig? Sådan, jeg tror, jeg fik ham. Var det ikke første forsøg? Ej, se hvor mange vi er. Er vi ikke mange? Vi er faktisk 5. Vi er sindssygt mange. Tror du, vi får noget for det? Vi er 5. Vi er 5 styks? Ej, hvor er det hyggeligt. Tror du, vi får noget for det? Så har vi lige nogle venner. Så har vi nemlig rigtig mange venner. Men så skal du bare se, der er noget, der er lidt ærgerligt. Hvad er det? Se, de forsvandt bare. Ja, de forsvandt bare. Altså, fik vi et liv for hver, eller fik vi nogle point? Så er der en watcher. Stor, fed, tyk bowser. Stor, fed, tyk bowser. Kan vi lige bowser? Ja. Yeah. Okay, sådan lidt. Okay, en. Jeg tror, vi skal slå begge to af dem her, før vi kommer videre. Tror du ikke det? Ja. Okay, så tager den også. Haha, hvad er der derinde til højre? Der er der noget hemmeligt. Jeg tror, der var noget hemmeligt ind til højre. Er du med her? Er du her en af dem her? Der var ikke noget i. Hvor er det frækt? Ej, så var der en der. Vil du hapse den? Vi får nogen i den her bane. Der skal vi kravle op af ham jo. Det var altså lidt svært her sidste gang, fordi jeg har jo ikke en, så jeg kan ikke kravle op. Okay, hvordan ser han ud nu? Er han sådan en guld en også? Er det en hende eller hvad? Var det ikke en blå en før? Det er en pige! Okay. Det er
men det er hans konge. Det er han drengen, vi har slået. Det er hans kongelige prinsesse. Er det hendes kongelige prinsesse hed? Det er hans kongelige prinsesse. Aha, vi fik en. Jeg synes, den ligner lidt Molly i ansigtet. Synes du ikke det? Gør den ikke det? Jeg kan ikke komme derop. Tror du, jeg kan gøre sådan? Ej, jeg kan ikke komme derop, jo. Okay, jeg tror bare, at man skal komme længere op den her gang. Det er lige før, det er nemmere sådan her. Jeg havde svært ved at kravle op, synes jeg, indtil videre end det her. Men mindre der sker et eller andet fuldstændig sindssygt nu. Okay, nu er der jo dem der bare tykker. Men ham kan jeg jo ikke komme op af. Herovre kan jeg komme op. Ej, der skal jeg bare hoppe op på dem. Kom så. Den vil gerne spise de ødelæggende terninger. Mærkner vil gerne spise dig. Ej, det var dårligt. Jeg var lige ved at være der. Jamen, prøv lige at tage en pause. Hvorfor? Hvorfor? Jeg skal lige sige noget til dig, Jørgen. Ja, hvad så? Ved du, hvad faktisk er? Er, at du skal holde øje med de ødelæggende tallerkener, fordi de kan godt ødelægge på en. Ah, sådan den her. Aha, ja, det skal jeg passe på med. Det kan jeg godt se. Der har du helt ret, Magnus. Fordi jeg så lige nogen, der havde ødelagt tallerkenen. Jeg tænkte mig lige om, så jeg tror, den kunne ødelægge. Så se. Så er det lige det. Nej, den gik væk lige, da jeg var klar. Sådan, jeg fik den i hovedet der. Jeg tror, vi er færdige. Så tror jeg måske, det er Bowsers verden. Bliver du ved med at hoppe på den? Ej, det ligner nogle øjne. Ja, det ligner lidt nogle øjne, det her. Skal vi ikke tage dem med? Haps. Jeg tror, vi tager dem lige med. Tag dem bare. Sådan, piu piu. Se, det går meget hurtigt at løbe igennem, når man gør sådan der. Vi skal lige have klaret dem. Mhm. Jeg går lidt langsomt. Jamen, det er fordi, du ikke løber. Men det kan være, du kommer til at kunne det på et tidspunkt. Er du klar til at klatre op? Det er bare mig. Det er bare mig. Hvorfor fik du ikke der? Den var der da næsten. Nå, vi klarer den i hvert fald. Så behøver vi ikke spille den igen. Næste afsnit. Jamen, jeg tror, vi kan klare det hele på det afsnit. Okay. Skal vi gøre det? Okay. Jeg tror, vi kan klare det. Hvis det er sidste boss nu, og det ikke er sådan, at vi lige skal samle 1000 stjerner. Nej, nu kører vi ikke at se på en kone længere. Godt langt surre på de kroner der. Det kan jeg jo lukke på. Ej, de der de kroner kommer hele tiden susende igen. Ej, der er et eller andet. Åh oh, nej, skal vi samle... skal vi samle flere tilbage? Skal lige kigge på mange... 170! Det kan være, at jeg skal spille alene, indtil at jeg har samlet dem alle sammen. Skal jeg gøre det? Skal jeg samle dem? Åh, oh, hvad for en vil du have? Godt lavet, Magnus. Jeg gættede den bedste. Jeg skulle lige til at skifte mig ud. Ah, det er ked af, Magnus. Det er altså ked af. Skal jeg lige prøve at skaffe de sidste, vi mangler? Yeah. Tusind tak, fordi I har set med. Husk efter at kæmpe stort fedt like. Vi ses. Hej hej.